Jeg har health på dig, jeg har health på dig. Ja, jeg spam-healer. Jamen, jeg er ved at ryge for lavt ned der. Nu skal den anden at dø. Nu skal den anden at dø. I må godt slå lidt på ham her. Så kommer den anden at lige om lidt. Hvorfor kommer min Voidwalker ikke? Jeg healer, når jeg har fuld mana en gang. Fuck, din Voidwalker er bugget. Kan du tårne den, Kappel? Ja, jeg har den. Ja, kan du ikke tage over healing, så får jeg lige mana her. Jo, Har du dem? så er nok ikke lige klar, men... Når den er ved at dø, så stop med damage på den. Så tager jeg lige last Stop med damage. Rigtig godt, rigtig godt. Nice, jeg fik den. Ja, lad min spirit tab køre ud her. Steffen, du fjer den første gang, okay? Yes, godt. I lige aftalt det. Steffen er klar. Nu skal I bare finde jeres store skyts frem. Lav noget damage. Jeg healer Kappel. Hej, hvor. Jeg healer Kappel. Jeg healer Kappel. Jeg har ingen mana. Nu smadrer vi. Jeg healer Kappel. 4 igen. Resisted. Fuck. Jeg hopper lige en etage ned. Andreas fjer en. Andreas fjer en af dem. Yes. Jeg hopper Jeg ved ned. ikke, om jeg har det. Jeg hopper ned. Jeg har agro på en mob her. Jeg har også ned i Kappel. Hop ned. Hop en etage ned, alle sammen. Jeg har en 4 klar. Okay, jeg er klar til at fjer den, der kan på mig. Fokuser bossen. Det kan godt være, jeg dør her. Jeg har ikke pot. Ikke rør af den. Ikke rør af den. Jeg slipper. Nak den boss nu. Fuld damage på bossen. Nak den boss. Der kommer en over på Bossen. Jeg har ikke mana. Jeg har ikke mana. Jeg har heller ikke mana. Jeg healer. Nak bossen. Den er næsten. Nak bossen. Yes! Okay, fokuser den her. Fokuser af den først. Den er 10 sekunder endnu, den anden sleep. Ikke kig på loot. Anders, slå i stedet for at kigge på loot. Jamen, når jeg trykker, så er det kraftigt, men den går... Hvad fuck sker der her? Yes! Den ikke står lige oveni. Jeg tror, vi har den nu. Der er en af tilbage. Jeg skal have det der loot! Jeg skal have det der loot! Hvad fanden er du i live endnu, Andreas? Jeg har været i live hele tiden. Jeg er nu ikke en eneste hit. Jeg sveder nu. Jeg sveder. Klip det. En eller anden klip det. Inden det er for sent. Jeg har